Ja. Jeg er lige zoomet ind på jer. Dan, fortæl lidt om, hvad du laver. Jeg sidder på en stol og venter på, at jeg skal muligvis ud og rejse på Gert. Og det glæder jeg mig meget til. Jeg håber, han vælger mig. Det er helt sikkert. Har du fået fjernet Maria? Har du det? Ikke? Nej. Jeg sidder her og bruger et æg ud. Og dig? Jeg sidder her ikke med lyd. Kenneth? Ja. Fortæl lige, hvad du laver. Nej, jeg vil ikke. Kom så med det. Jeg udfører et meget, meget højt betroet og meget, meget underbetalt job. Det hedder så elmojustering for eksempel, og det kunne være kameravinkelindstilling. Fantastisk, du. Hul i gulvet. Nej, jeg synes, der hul i hjertet. Au. Jeg håber ikke, det bliver trukket. Jeg håber ikke. Her, gå lidt. Den der. Jeg håber ikke, det bliver trukket. Kom bag. Jeg bliver lavet et hul. Nej, Jeg håber ikke, det bliver trukket. Hvor er det? Men det er altså kun lige de 2 streger, der er problemet. Ja, men du får søge om det lidt af i morgen, for det har jeg ikke. Hvordan går det, Jacob? Er du det? Var det det, Jacob? Godt. 2 minutter gjorde det. Ja. Ikke? Jo. Nok noget sort kaffe til. Goldi, så skal du også filme, Goldi. Nej. Lone Møller. Nallerne væk fra det kamera. Lone Møller, det er faggrænser her. Det er tæt. Hvorfor kan du se noget her? Jeg skal bare tage hovedet væk. Hvis jeg går det meget Hvor er du bedre. henne? Du skal zoome ud. Hvor er du henne? Ja! Hej, Goldi. Det er type her. Ja. Så. Kaffe og shooter. Hej, Tina. Jeg kunne lige lave det hjemme. Ja. Til hvem? Bare hertil, ikke? Nå, okay. Kan jeg køre noget af den her? Er der nok lys? Ja, jeg tror nok. Tina, prøv lige at sige noget engang. Virker det ikke? Kan I høre mig? Peter! Så har vi Ole. Hallo, Ole. Prøv lige på at tage hans helikoptersigte i monitoren. Helikoptersigte? Ja. Ja, for satan. Ja. Det er faktisk ret lækkert. Helikoptersigte, hvad vil det sige? Kan du høre mig nu, Tina? Jamen prøv at se, helikopteragtigt. Ja. Jeg er med spoler, zoomer lige ind. Ja. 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 Han sagde sådan, det er trist, hvad der er sket, men det er flot, at I har, ja tak, at I har lavet nødborgen, og det kørte rigtigt, og så videre, så videre. Anders kom lige ind. Ej, det er Så kom jeg ind, så sad min 20. Vi laver lige en prøve nu.
prøve. 1, 2, 3, det er en prøve. Er der films i det der? Ja, Det vil sige, vi skal passe på, hvad vi siger. måske. Goldie, hun er eddermame med dum, hun er. Kommer du ud nu? Hun har god ret med sine hvide, gamle kongerbukser. Hvide gamle? Altså ikke de der. Jo, den er også meget god, de der blå. Se de hvide, gamle. Ja, vi er gået og lavet en prøve. Hvem siger det? Ja, Anders er på vej. Jamen, er de klar derinde? Ja, vi er klar. Martin, velkommen til. Hvis jeg lige må være seriøs et øjeblik. Jeg tror, at mange har hørt udtrykket. Det skal man ikke kimse af. Men hvorfor? Hvorfor skal nogen bestemme, at vi må kimse af den eller ej? Jeg har aldrig hørt nogen sige, det der, det må du godt kimse af. Det er jo ret svært at se, hvornår folk kimser. Og sådan er der en sludder og sladder, og jeg skal give dig, og ting og sager. Jo, tak. Og nu, mine damer og herrer, skal vi have ingen ringer ind. Gertline! I dag, da det nu er en anden slags optagelse end i går, kommer der så blandet slik på garderoberne. Det tror jeg. Og hvad farve den er? Den er så flot, den er sådan støvet blå i. Det er sådan rigtig gammeldags blå. Der er 2 sider, så er bagagebærer. Det ligner SS. Hvad er det? Hvad er det? En scooter? Er det en scooter? Scooter! En scooter! En scooter! En scooter! Jeg synes, det er en scooter! Scooterstøvler er det hele. Scooterstøvler? Scooterpuller? Nej, du skal have scooterstøvler med sådan en mærke. Jeg køber altså en scooter her til sommer. Er det rigtigt? Den nye Skoda Classic? En Skoda Classic, ja. Har I ikke set dem? De er da enormt fancy. Jeg køber mig en Skoda Classic. Stefan, hvad er det? Det er jo Folkevognsfabrikken, der har købt det, så nu er de jo blevet bedre. Er det rigtigt? Jeg har lige købt en Folkevogn. Nej, jeg kan ikke lide det. Du må godt lade være. Jeg kan ikke lide det. Den er så dejlig. Og den starter hver gang, og den er så god. Prøv at være i gang i tøser. Bare fordi jeg kommer ind ad døren, så begynder jeg at snakke om scooter. Skoda. Privat Passat. Kan I klare det bedre? Privat Passat. En privat Passat. Det er i fredags. Det er før jul. Hvad? En Vento. Købte du det? Ja. Fra ny? Nej, 92'er. Rimelig ny. Rimelig ny. Det er også en 92'er. Ja. En Vento, er det en scooter? Nej, det er en Vespa har en scooter. Folkevogn. En Vento, det er en VW. Og det er 1,8 GL Lear-udgaven. Ved du hvad, i stedet for... Jeg vil foreslå en Harley til dig i stedet for. Nej, jeg fryser om ørerne. Gør du sgu da også på en scooter, for fanden. Det gør ikke Det er ikke mig, der skal have. Det er meget det er listen. Scooter, faktisk. Det var ikke det grimme hjemme på det. Ej, du skal have sådan en leder. Var de ulovlige? Jeg spørger dig, om du den 13. og den 16. kunne lave noget med Susanne. Send ned med et skib til Afrika. Fredag den 13. og mandag den 16. Har vi gået? Stefan. Det kan du ikke. Jeg vil altså gerne. Jeg synes, det er fedt med Harley, men altså, de bliver jo kraftigt stjålet. That's too bad. Det gør det nemlig. Jeg bliver nødt til lige at se, om jeg kan finde en til begge dage. Der var også... ringer jeg lige til dig igen. Harley Davidson. Kan vi ikke lige lave en option på den 16. indtil videre? Han havde også en Harley, som skulle repareres. Og så havde han været... Domino Film præsenterer en snagevideo. Der skal du suge kraftigt ind. En snagevideo. Alle bomser på det. Du skal presse mod op i linsen. Simpelthen. Okay. Så har du en fryser, så ligger det rigtigt. Ja. Jeg skal lige... Lad os gøre det også, så tager jeg bare. Ja, det her det ser jeg på. Så tror jeg en bil, der var derude. Ja, jeg prøver her at betjene dette Panasonic-kamera, som er købt i videobutikken lige over for posthuset ved siden af bageren Rødovre Torv 4. Så at ved, når man skal være gentleman, man skal åbne døren, hun skulle have åbnet døren ind i bilen, ud af bilen, ind i restauranten, stolet ind og på vej hjem, så gik bilen, og det
også i stykker. Lige før jeg skulle bære hende. Det var ikke så. Jeg var med som dreng, men da jeg boede over her for nogle år siden, der så jeg swimming pool. Swimming pool? Swimming pool. Det er måske ikke den store sats, der er i det. Nej. Okay. Niels, første rundt spørgsmål. Det er så den til alle tre. Nemlig. Jeg har tjekket på mig. Godt. Er I til fodbold? A. Ja, afgjort. Og det er underordnet, hvad planen er på. Jeg er faktisk en der i sport. Og B? Afgjort ikke, men jeg kan godt lide at se på en tv med en masse lidt snak og prøve. C? Afgjort ikke, vil jeg også sige. Foran fjernsynet, se den løbe frem og tilbage, det kan jeg forvise. Har I højt siden sammen? Du skal nok lige tage linsekap af. Hvem har sat den på? I don't know. Skal der komme noget lys på, eller hvad? Ja, okay. Kan du stille fokus? Ja, ja. Han er alt for et lys herinde. Nå, jeg tror ikke. Der er bare low battery. Prøv at se. Man skal se derfra. Er det ikke sjovt? Man skal helst gå ind. Ja. Jeg tror, man kan rette på det her. Ja, men okay. Skal du lade mere der? Ja. Den tissemand. det er mig. Og så ser I jo spændt ud, ikke? Åh, det er sjovt. Prøv at dreje den på hovedet og lave en effekt, mand. Okay. Overblænding. Ja, det er det samme. Det er